Velkommen til Stormester. Vi er tilbage. Og igen er det påfaldet mig, Lasse Rimmer, at være den enrådige dommer. Det er jo Mark, en oplevelse, han aldrig vil glemme. Vi har allerede en stor hand, der er klar her. Er vi enige om, at den er pissefarlig? Ja. Gør noget imponerende uden hænder. Hvordan kan det være så svært, det her? Rammer jeg? Ja, noget af det gør der. Det kan jeg ikke så godt lide, det her. Nej, jeg kan ikke lide det her.